Formålet med den her lille film, som kommer til at vare omkring 6 minutter, det er, at vi skal have fuldstændig styr på, hvordan EU's politiske system det ser ud. Vi skal med andre ord finde ud af, hvordan de her 5 institutioner, som EU består af, hvordan fungerer de? Sidste gang snakkede vi om, at udenom hele EU's politiske system, der kunne man faktisk godt sætte det europæiske råd. Så det europæiske råd er ligesom rammen rundt om hele det europæiske politiske system. Og når jeg siger det i rammen, så er det altså fordi, det er det her råd, som fastsætter de overordnede rammer for EU-samarbejdet. Der er altså ikke tale om en institution, som formulerer love. Der er tale om en institution, der fastsætter, hvad skal EU-samarbejdet egentlig gå ud på. Der er 4 møder om året, og til de her møder, der er det regerings- og statscheferne fra de enkelte lande, der deltager. Så i vores tilfælde, så sælger vi altså Helle Thorning hele vejen ned til Bruxelles, og så er det altså, hun deltager i de her møder. Men det vigtige er, at det europæiske råd er ikke med til at stemme om de lovforslag, kommissionen fremsætter. Det er altså de overordnede rammer, der vedtages, og derudover, hvis der er nogle rigtig følsomme spørgsmål, som man ved, at de andre institutioner ikke vil kunne stemme om og blive enige om, så er det altså heroppe, de bliver vedtaget. Lad os kigge på, hvordan det ser ud inden i det politiske system. Den allerførste institution, vi skal kigge på, det er kommissionen. Og kommissionen, det er jo det, man kalder for den udøvende magt i EU, hvis man tager efter magtens tredeling. Og når man gør det, så er det altså fordi, kommissionen er den eneste institution i EU, der kan fremsætte lovforslag. Hvis man skulle sammenligne kommissionen med Danmarks politiske system, ville man sige, at det her det var EU's regering. Udover at fremsætte lovforslag, så er kommissionen også EU's vagthund. Så der er altså ikke tale om en kommission, der sidder og varetager forskellige nationale interesser. Der er tale om en samlet institution, der administrerer EU's interesser på et overordnet plan. Men det er den udøvende magt. Når kommissionen så har fremsat et lovforslag, så er der jo nogen, der skal bestemme og stemme om, jamen de her lovforslag, skal det forkastes eller skal det vedtages. Og så har vi altså 2 andre institutioner, der kommer i spil. Den første institution, det er Europa-parlamentet. Det er altså EU's lovgivende magt. Der sidder 751 medlemmer, og i Danmark, der er det altså 13 medlemmer, som der skal vælges. Og når jeg siger, at de skal vælges, så er det fordi, her har I faktisk indflydelse på, hvem der skal sidde i det her parlament. Til Europaparlamentsvalget, som bliver afholdt hver 5. år, der kan I være med til at stemme på, hvem vi gerne vil have, der sidder i det her Europaparlament. Det er vigtigt at forstå, at i Europaparlamentet, der bliver man ikke inddelt efter nationer. Så alle de danske medlemmer sidder ikke ved det samme bord. Man grupperer sig faktisk efter politisk overbevisning. Så det vil sige, at er man medlem, og man er fra Venstre i Danmark, så vil man altså sætte sig sammen med alle de liberale partier i EU. Europaparlamentets funktion er, at de skal stemme om de love, som kommissionen fremsætter, og derudover så er det faktisk også dem, som godkender EU's årlige budget, men de skal faktisk også holde øje med kommissionen og kommissærerne. De skal altså kontrollere, at de ikke misbruger deres magt. Europaparlamentet er altså ikke de eneste, der stemmer om kommissionens love. Det gør ministerrådet også. Så ministerrådet og Europaparlamentet er begge 2 lovgivende magter. I ministerrådet der sidder der 1 fagminister per land. Det vil sige, hvis der bliver diskuteret noget, der handler om miljø, jamen så er det, at vi sender vores danske miljøminister hele vejen ned til Bruxelles. De her forskellige fagministre, de skal altså sikre sig, at de repræsenterer Danmarks interesser. Hvis altså vi sender vores miljøminister hele vejen til Bruxelles, så sender vi ham derned for at repræsentere vores land og vores interesser. Stemmevægten i ministerrådet den er fordelt efter befolkningstal, så jo større et land, jo mere tæller ens stemmer. Den aller sidste institution, vi skal kigge på, det er EU-domstolen. I bogen bliver den kaldt EF-domstolen, men nu kalder vi den EU-domstolen for ikke at forvirre nogen. Det er EU's dømmende myndighed. De skal sikre sig, at alle de love, som bliver fremlagt af kommissionen, og som bliver vedtaget af Europaparlamentet og ministerrådet, de skal altså sikre sig, at de love bliver de rent faktisk overholdt af de her medlemslande.
Der sidder en dommer fra hvert land, og de kan altså tilsammen udgøre de EU's domstol. Så her har vi hele det politiske system. Det europæiske råd udenfor, som fastsætter de overordnede rammer. Kommissionen, som er den udøvende magt, der fremsætter lovforslag. Europaparlamentet og ministerrådet, som er den lovgivende magt. Og til sidst EU-domstolen, som er den dømmende magt.